Velkommen til Godmorgen Danmark. Mit navn er Laura Hauge. Og mit navn er Lærke Jørgensen. Vores hovedemne i dag er racisme. Og derfor har vi sendt nogle af vores reportere ned til det lokale Esbjerg Center for at stille nogle spørgsmål. Vores reporter har stillet en masse forskellige spørgsmål om, hvordan de har det med hensyn til racisme og indvandrere. Videre til rapporterne. Så er jeg ankommet her til Esbjerg Center og klar til at interviewe nogle tilfældige mennesker om racisme. Så går vi i gang. Hvordan har du det med indvandrere? Ja, det er godt. Okay. Helt fint. Har I det med indvandrere? Det er fint, så længe de ikke prøver på et eller andet. Altså, det er ligesom normale mennesker. Hvis de beskyder en eller anden, så sætter dem i fængsel. Hvis de ikke gør noget, lad dem arbejde. Lad dem være efter. Okay. Har du det med racisme? Jeg synes, det er skidt. Jeg synes, det skaber noget had til nogle mennesker på et dårligt grundlag, og skaber nogle barrierer, så det synes jeg selvfølgelig er skidt ting. Har I nogensinde oplevet noget racistisk? Ja, faktisk. Hvad har du oplevet? Jeg er skater i Multibanken, og jeg ser en, der med dansk baggrund. Han generer lidt nogle på Mellemøsten, og så kommer de sådan op og slås, og så... Hvordan har du det med indvandrere i Danmark? Jeg har det fint med indvandrere i Danmark. Jeg synes, at det er godt, at vi har noget mangfoldighed. Jeg synes, det er godt, at vi har en masse forskellige mennesker, som kan bidrage med hver deres til vores kultur. Ja. Har du mange venner, der er indvandrere? Jeg er en del, og jeg er lige ude at rejse, så det er mange venner udefra. Ja. Okay. Har I nogensinde oplevet noget racistisk? Ja, det er selvfølgelig færdigt i gangen. Men det er mere ud af jokes. Der er ikke så mange, der tager racisme alvorligt længere. Okay. Hvordan har du det med, at der kommer flere og flere indvandrere her til Danmark? Altså, jeg har mange venner på udlandet. Hvordan har du det med indvandrere? Jeg har det fint med indvandrere. Hvordan havde du det med jødeforfølgelsen? Jeg synes, det er noget forfærdeligt noget, og jeg synes, det er forfærdeligt, at man ligesom begynder at se sådan samme tendenser igen nu her, efter det der med Charlie Hebdo, bare mod muslimer sådan i det hele taget. Og det er ligesom, det er frygteligt, at folk ikke kan se, at det ligesom er en gal vej at gå. Ja. Hvordan havde du det med jødeforfølgelsen her for nogle år siden? Med jødeforfølgelsen? Det er selvfølgelig noget forfærdeligt noget. Jeg synes, ingen befolkningsgrupper skal forfølges eller reduceres til noget mindre end mennesker. Ja. Så. Okay. Har du nogensinde oplevet noget racistisk? Ja, det kan man jo ikke undgå, når man bor i Danmark. Okay. Flere og flere indvandrere til Danmark? Jeg har det fint med, så længe de opfører sig ordentligt. Ja, så hvis de bare sidder derhjemme og får statens penge, hvad synes du så skal ske? De skal i hvert fald bare bidrage til samfundet. Hvis de sidder derhjemme, så skal de i hvert fald sættes i gang med et eller andet. Okay. Hvordan har du det med ordet perker? Perker? Jeg synes, at det har i lang tid været sådan et negativt ladet ord, som danskere har kunne bruge om indvandrere, men nu ser man meget, at de har taget det til sig og bruger det på en måde, som faktisk... De har valgt at ændre på det, så de kan se det i et andet lys, så det nærmest bliver et kompliment på en eller anden måde. Det synes jeg er meget cool. Ja. Så man kan jo se det på forskellige måder. Okay. Hvad mener I om ordet perker? Jeg har faktisk hørt andre, der selv har baggrund af andre lande, der selv siger, at man selv er en. Men jeg går ikke rundt til det. Jeg synes, man kan sagtens mene det forkert. Okay. Har du nogen mening? Ja, som han sagde, mange af kvinder, som er fra Mellemøsten, og de siger også selv ordet perker. Det var bare sjovt, men jeg har ikke selv noget imod. Okay, super. Hvordan har du med, at der kommer flere og flere indvandrere til Danmark? Jamen, hvis de har brug for et sted at være, så er det da okay. Ja. Og så går vi videre til vores anden reporter, Nikolaj Vester. Hvordan har du det med indvandrere? Jeg har det fint med indvandrere. Jeg bor også tæt på dem. Jeg har boet i Niveau, hvor der er for mange indvandrere, og har gået i skole med nogen, så det er helt fint. Okay. Hvordan har du det med, at flere og flere indvandrere kommer til Danmark? Det er fint, men som sagt, så længe de integrerer sig, så er det fint. Så du mener også, at de skal byde med noget socialt? Ja, helt klart. Ja. Hvis de ikke byder med noget socialt, mener du så, at de ikke burde være i Danmark? Nej, ikke nødvendigvis, men så længe de har et arbejde og passer deres ting, så er det fint. At flere og flere indvandrere kommer til Danmark? Både og, altså sådan, det er jo fint nok, de kommer, fordi de har brug for hjælp, men altså, de skal heller ikke overtage sådan det hele. Hvordan har du det med indvandrere? Jeg er særlig indvandrer. Jeg kommer fra Tyskland, og jeg har det godt med det alle sammen. Ja. Er du dansk statsborger? Nej, det er jeg ikke.
Har du det med, at flere og flere indvandrere kommer til Danmark? Jeg synes, at det er okay, fordi siger jo bare, at de andre steder, så de har det ikke så godt ligesom her i Europa. Og vi siger tak til reporterne. I må have en fortsat god dag.